til Brimheim med denne smukke sang Keep Bleeding Diamonds. Velkommen til, Helena, som jo er dit borgerlige navn. Tak skal du have. Det her album hedder Rat King. Ja. Hvorfor hedder det det? Jamen, jeg vidste, at mit andet album skulle have en helt kort, ikonisk, simpel titel, men som skulle have en masse vægt i dets betydning. Så i et af mine Wikipedia deep dives fandt jeg frem til det her naturfænomen, som altså er en flok rotter, som bliver viklet sammen ved deres haler, og så udlever de resten af deres dage som den her ulækre, vridende masse. Og jeg synes simpelthen, det var så stærkt et billede, som også havde sådan noget royalt, noget ulækkert og sådan en masse farver i sig, som jeg var meget draget af. Og alt det her, det drysser ud over albumet. Måske er det virkelig de adjektiver, der kunne sættes på selve dit album. Din vej ind i musikken, den begyndte jo lidt utraditionelt med, at du fik en diagnose. Den lød på skizoaffektiv sindslidelse. Hvad betyder det? Hvad indebærer det at have sådan en diagnose? Jamen kort fortalt betyder det, at man har symptomer, som kommer lidt fra den bipolare, sådan de bipolare symptomer, manier og depressioner, og at man så også kan have en forvridning af ens virkelighedsopfattelse, det vil sige psykotiske symptomer. Så det var jeg meget, meget plaget af i min ungdom. Og så får du diagnosen, du er kun 21 år, og det bliver så på en eller anden måde livsændrende for dig i forhold til musikken. Hvordan det? Ja, jamen, jeg havde dyrket musik hele mit liv, men havde så tænkt, nu er jeg voksen, og så skal jeg måske på universitetet og prøve at ligesom gå mig en lidt mere regulær vej. Men jeg kom på universitetet, og det var i den periode, hvor jeg blev rigtig syg og blev diagnostiseret. Jeg fik faktisk at vide af psykiaterne en ikke særlig god besked, som var, at jeg ikke ville kunne blive rask igen. Og det er forkert. Det kunne jeg godt blive igen. Men det gjorde, at jeg var tvunget til at prioritere mit liv anderledes. Jeg tænkte, okay, hvis at jeg kommer til at have det så dårligt, eller have så lidt energi, og være så handicappet af den her diagnose, så er jeg nødt til at bruge min energi på, den begrænsede energi, jeg har på, at gøre de ting, som jeg virkelig får mening ud af. Og det var musik for mig. Så det var jo faktisk nærmest en velsignelse at få, selvom det lyder underligt at få en alvorlig diagnose, men som gjorde, at det tvang dig til at vælge din vej. Ja, så jeg droppede simpelthen ud af mit kunsthistoriestudie og startede på en daghøjskole, der hedder Akademiet, eller Københavns Akademi for Musik, Dans og Teater, hvor jeg var heldig at komme ind. Hvor jeg så begyndte sådan meget målrettet at arbejde med sangskrivning og produktion og performance, og kom så ind på konservatoriet af den vej. Men når lærerne siger til dig, at du faktisk skal leve med det her, og ikke kan blive helbredt, hvis det er sådan et ord, man bruger om det, og at du alligevel i dag har det rigtig godt, altså hvad er der sket i mellemtiden? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål, det har været en rigtig lang rejse. Det tager lang tid at opbygge et supportsystem. Det har taget lang tid at opbygge et supportsystem omkring mig, som har kunne ligesom støtte den langsomme udvikling, det har været at gå fra at være et meget sygt menneske og til at være et raskt menneske. Og så er det en masse jo indre arbejde, og det, at jeg har taget det valg om at bruge hovedparten af min tid på musik og de ting, der giver mit liv mening, tror jeg har været den største faktor i, at jeg er rask. Så det kan jo være en inspiration til alle mennesker. Det håber jeg, ja. Gå efter drømmen og inspirationen. Hvad er det, du håber på i forhold til din musik? Nu går det jo rigtig godt for dig. Ja, hvad har du af drømme? Jamen, jeg har jo de helt store ambitioner og drømme nu. Jeg skal på min første Europaturné her til maj, hvor jeg skal ud og spille i London og Paris og Rotterdam og rundt omkring i Europa. Og det håber jeg kan fortsætte og komme længere ud over landets grænser og få endnu større medvind. Og så skal jeg også på en Danmarks turné til efteråret, hvor jeg blandt andet spiller min første koncert i Store Vega, som er en meget stor milepæl for mig. Jeg har selv arbejdet som bartender på Vega, så det jeg skulle komme tilbage og stå på den største. Og der stod du og tænkte, der kunne jeg godt tænke mig en dag at stå. Det kunne jeg rigtig godt tænke. Og nu får jeg lov, og det er simpelthen så fantastisk. Så mere af det. Der er meget mere. Hvor er det fantastisk. Hold fast i drømmene. Det går jo allerede virkelig, virkelig godt. Og tusind tak for en meget, meget smuk sang. Tak for invitationen.